I den her video skal jeg fortælle jer om, hvordan I kan få adgang til data i den nationale borddatabase i Danmark. Det er GEUS, der administrerer den, og man kan tilgå den inde på GEUS' hjemmeside. Jeg har googlet GEUS, det er min dovne måde at komme ind på hjemmesiden, og så vælger jeg GEUS her. Og det jeg skal bruge, det er, ligesom da vi arbejdede med kort, produkter, ydelser og faciliteter. Og her vælger jeg data og kort. Og så i stedet for at vælge danske kort, så skal vi nu vælge den nationale boringsdatabase Jupiter. Nu var jeg lige ved at trykke på den, der handler om geofysik, men det er den nationale boringsdatabase, vi skal bruge. Og jeg klikker her. Og den lette måde at gå til det, det er at søge i Jupiter via kort, altså så man får et kort frem og kan se forskellige ting. Det er sådan, jeg plejer at tilgå det. Og her får vi kortet, som I også kender fra tidligere, men nu er det ikke forskellige danske kort, vi har herovre, men sådan noget som boringer og vandindvindingsanlæg. Jeg kan lige starte med at zoome lidt ind på Horsens området. Der er nemlig så mange boringer i borddatabasen, så det kan let blive forvirrende at kigge på, hvis man er zoomet for langt ud. I kan jo enten scrolle, eller I kan bruge knapperne hernede yderst til højre, hvis I vil zoome ind eller ud. Så skal jeg egentlig bare klikke boringerne på, og så kommer de her. Og I kan jo se, at der er rigtig mange boringer. Men der er stor forskel på, hvad det er for boringer, og hvor dybe de er. I har legenden herovre, den kan man godt reducere lidt, så den ikke er så voldsom. Og her kan I se, at de blå prikker, som der er mange af heroppe for eksempel, det er vandforsyningsboringer eller vandboringer. De brune prikker, det er geotekniske boringer, og I kan se, at de er typisk langs veje. Det kan I se flere steder her, og det er jo fordi, man laver faktisk geotekniske boringer. Hvis det er motorvejsprojekt, så er der en geoteknisk boring for hver 100 meter langs sådan en motorvejsprojekt. Råstofboringer, det er de mørk pink. Jeg kan ikke engang se en her, men jeg tænker, hvis vi rykker lidt ud i landet, så får vi nok øje på nogen, i hvert fald herude i det her område, ja, hvor vi har sten og grus i undergrunden. Her er masser af råstofboringer. Vi rykker lige tilbage igen. Så har vi de gule prikker, det er miljøboringer, altså boringer, man har lavet, fordi man har mistanke om, at der er en forurening, og der kan vi jo prøve at bare se her. Her ligger nogle forureningsboringer. Og så er der andre boringer, det er de lysegrønne, og det er boringer, hvor det ikke er angivet, hvad formålet har været. Det kan være mange forskellige formål. Endelig så er der de boringer, som er sløjfet, altså er fyldt op igen. De er markeret med sådan en lys rød farve eller lysrød farve. Endelig så er dem, som hvor man slet ikke kender formål og anvendelse, de er markeret med sort. Det er typisk ældre boringer, men dem findes der faktisk en del af. Og så er der nogle boringer, der er rød ring omkring, og det er altså boringer, hvor dataejer ikke er GEUS, men boringer, der for eksempel er indberettet fra kommuner eller fra regioner. Det er typisk for alle de her miljøboringer, der ligger i Horsens Midtby. Der har Region Midtjylland været i gang med at indberette alle de boringer. Og I kan se bare, når vi går ned på havneområdet, hvor mange boringer, der har været udført. De fleste af dem her, dem skal I regne med, det er miljøboringer. Og de er senere blevet sløjfet, når man har taget de prøver ud, man skal bruge, så er de blevet sløjfet igen. Vi kan prøve at kigge lidt nærmere på VIAs område og se, hvad vi egentlig har boringer her. Og der kan I jo se, at der er en rigtig masse boringer her, der ligger for hver kollegiebygning, vi har på campusområdet. Det er simpelthen geotekniske boringer, som nu er sløjfet. Boringer, som er lavet for, formodentlig, kunne jeg forestille mig, for at undersøge de geotekniske forhold, da man byggede. Det kan også være miljøboringer, som blev lavet, fordi vi har en mistanke om, at der kunne ligge noget forurenet i det her område, eller man havde en mistanke om det. Vi kan prøve at gå ind og kigge på en af dem og se, hvad der står.
Hvad er formålet? Den er borested, den opfyldt råstofkrav. Og det er rigtigt, der har nemlig været en råstofkrav på VIA, og det er lavet med forurenings- og miljøformål. Så det har simpelthen været meningen, da man skulle lave de her kollegier, så vil man gerne undersøge, om der er forurening det pågældende sted. Nu kunne I allerede se, at jeg kunne få alle oplysninger om boringerne frem, men det gemmer vi lige et øjeblik. Hvad er der ellers af boring? Der er en masse boringer hernede, og det er varmeboringer. Boringer, der er lavet i forbindelse med forskningsprojekter, hvor man har ville undersøge, hvordan kan man udnytte jordens varme i varmeforsyning. Men vi prøver at zoome lidt ud igen, og så det jeg viste før, det er, at man kan jo selvfølgelig klikke på de her boringer og få nogle flere oplysninger. Nu prøver vi lige at gå ud og kigge på nogle af de andre boringstyper herude. I kan se, når vi kommer ud i det åbne land, så har vi flere af de her vandforsyningsboringer. Og vi kan prøve at vælge sådan en vandforsyningsboring. Det jeg gør, det er, at jeg klikker simpelthen bare på den. Og så kommer der sådan en lille dialogboks op her, hvor man kan lige læse lidt om boringen, sådan lige en oversigt, og så kan man klikke på det her link, så kommer vi ind på de oplysninger, der er relevante for den her boring. Og det vi kan se her, det er oplysninger om borested, om hvem der har bestilt boringen, hvem ejer data fra boringen, eller hvem er ansvarlig for data, hvornår den boret, brøndborer. Og alle de her oplysninger, de er jo ikke rigtig fyldt ud, og der står ikke rigtig noget ved den her boring. Så derfor synes jeg, vi finder en anden, der er lidt bedre. Så vi går på jagt efter en boring med lidt flere oplysninger, end der var på den her. Der ligger en boring herude. Lad os prøve at se på den. Når dobbeltklikker jeg på den, så kommer den her dialogboks op. Det er en vandboring. Det er en privat husholdning. Vi kan lige se, om vi kan finde flere oplysninger her. Der er ingen borerapport og brøndborer ukendt, og der er ikke rigtig nogen oplysninger, så den var heller ikke så god. Men vi går da bare på jagt igen. Går vi op i området her og ser, om vi kan finde en boring her. Der ligger en her i et skovområde. En vandboring, det er Højballegårdværket, Hansted Skov, og det er Horsens Vandforsyning. Nogle af jer får måske jeres drikkevand fra den her boring. Drikkevandsboringen ved vandværket, de er som regel godt beskrevet, men nu må vi prøve at kigge, om der er flere oplysninger her. Og det ser det bestemt ud til at være. Når man kommer herind, så får man vist en række stamoplysninger, og som jeg også viste før, alle de her oplysninger, hvilken kommune, og hvor dyb er boringen. Den her boring, den er 90 meter. Den er boret af SP Brøndboring, som kommer op fra Randers. Den er lavet for Horsens Vandforsyning, og vi har også koden her. Og husk, at vi angiver i dag koder i DVR 90, som er det nye kodesystem. Og koden den er 57,88, og det vil sige 57,88 meter over havniveau. Og så kan vi gå lidt længere ned. Der er noget med nogle pejlemålepunkter. Det er ikke så relevant for jer nu. Det er mere, hvis I skal ud og tage en vandprøve, så skal I vide, hvor skal I måle fra. Og så kommer der en masse oplysninger her om geologi og cyklogram. Og cyklogram, det er simpelthen den her grafiske fremstilling af boringen. Nu kan vi lige kigge på listen herovre over alle prøvebedømmelserne. Der er jo taget prøver ud fra hvert lag, og mange gange for hver halve meter eller for hver femte meter. Det veksler lidt, hvor tit man tager ud. Og de her prøver, de er beskrevet, og I kan se øverst, så har I... Der ligger faktisk øverst en halv meter, som man ikke kender og har oplysning om. Formodentlig så er det overjord, altså muld. Og så er man kommet ned i morænelær fra en halv meter til 6 meter. Ligger der morænelær, men det fortsætter egentlig lidt længere ned, så vi har faktisk morænelær fra en halv meter til 8 meter. I skal være opmærksom på, at de første to kolonner her, den med stjerne, det er meter under terræn. Og de to andre herhen, det er koden, altså hvordan ligger laget i forhold til havniveau. Så hvis vi kigger på det her lag af morænelær, så strækker det sig fra en halv meter under terræn, og så ind til 8 meter under terræn.
og det svarer altså til 57,38 meter over havniveau til 49,88 meter over havniveau. Så kommer der noget glacial smeltevandssand. Det kommer der ret meget af. Det strækker sig fra 8 meter ned til 33. Så kommer vi ned i noget morænelag igen, og så mangler der oplysninger om 2 meter af boringen her. Så kommer vi videre ned i noget morænelag, og så kommer der smeltevandssand. Og så kommer vi ned i morænelag igen, smeltevandssand, morænelag, og så endelig kommer vi ned i lillebæltlag fra Eocæn, altså plastisk lær. Under det er der her i Horsens ikke så mange grundvandsinteresser. Så når man er dernede, så er der ingen grund til at fortsætte med at bore. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud på cyklogrammet. Cyklogrammet det starter her over havniveau. Og så bevæger vi os ned mod havniveau, og her har vi havniveau, altså kode 0. Og så fortsætter vi under havniveau og ender nede i plastisk lær. Så det er sådan en måde at aflæse, hvad er det for nogle aflejringer, vi har liggende. Og som I også kan huske over for beskrivelsen, så har vi morænelæger, en masse smeltevandssand og noget morænelæger, og så et lag, der mangler oplysning om. Så har vi smeltevandssand igen og morænelæger, og så endelig noget smeltevandssand, og så det plastiske lær. Så det er sådan en måde at lave et hurtigt overblik over boringen. Så kommer der information om, hvordan boringen er bygget op. Hvad er det for nogle filtre og forrør, der er sat i, gruskastning og lerspær. Det er ikke relevant for jer på nuværende tidspunkt. Så det springer vi lige hurtigt over. Der er også noget om, at man har pejlet grundvandsspejlet, og det skal vi kigge på lidt senere. Og så er der noget omkring grundvandskemien. Hvad er grundvandskemien? Hvor godt er det her drikkevand? Er der nogle problemer i forhold til det? Det kan vi så se her. Det er heller ikke så relevant for jer nu. Og endelig så vil man nogle gange kunne finde nogle forskellige digitale dokumenter. Her ligger et. Dem kan man bare klikke på og så åbne. Og da det er en drikkevandsboring, så kan man også se, hvilket indvindingsanlæg, altså hvilket vandværk, er den her boring tilknyttet. Og det er så Højballegårdværket. Så det er en hel masse oplysninger, og det er den ene måde at se det på. Vi kan også, når vi er herinde, så kan vi gå ind og bede om en PDF af den grafiske borerapport, og så åbne den. Og så får I simpelthen vist en PDF af mange af de oplysninger, vi så før. Der er sådan flere sider. Og den er lidt mere grafisk bygget op. Vi kan se, at filteret det er sat mellem 52 meter under terræn og så 64 meter under terræn. Man har altså sat et filter i det her sandlag, der er nede i bunden, eller næsten nede i bunden, og det er så der, man pumper vand op fra. Ellers så kan I se, alle de her oplysninger, standardoplysninger om boring, de står her. I kan se, at boringsdybden er 90 meter. I kan se terrænkoden her, det er 57,88 meter. Her står godt nok DNN. Vi kan bedst lige have det som DVR i 90 i dag. Og så kan vi se noget om vandstanden i boringen, grundvandstanden. Og man kan se, at grundvandet det ligger 38,9 meter under terræn i den her boring i den seneste pejling. I den første pejling, vi havde fra den 19.12.2006, der lå det 38,55 meter under terræn. Den 29.10.2010, der lå det 38,9 meter under terræn. Det er meget lille variation. Og grundvandstanden, den vil også ses markeret her med den her blå trekant. Og der er to målinger, så er der vist to forskellige her. Så grundvandet står altså ret dybt under terræn. I skal huske, at det her det er meter under terræn, så det er næsten 40 meter under terræn her. Hvis det var herude, I skulle bygge en vej, så fik I i hvert fald ikke problemer med det her grundvand. Så kan det være, at der er et grundvandsspejl lidt længere op fra et lidt mere terrænnært magasin, men det er en helt anden snak. Det kommer vi til at drøfte mere, når vi kommer til at snakke om grundvand og grundvandsstrømning. Men det er altså forskellige måder at kigge på de her data, alle de boringer, der ligger i jeres område, dem skal I prøve at gå igennem og se, hvad er der så oplysninger at finde. I vil finde ud af, at nogle af dem er der ikke nogen oplysninger ved.
Nu vil jeg gerne tilbage til alle de andre boringer også. Der er nemlig nogle muligheder for at lave nogle geologiske tværsnit. Det kræver faktisk, at der er nogle oplysninger om boring, men ellers så gør man det bare ved at vælge det her værktøj heroppe. Og så kunne man jo vælge nogle forskellige boringer. Der ligger en der og en der. Og grunden til, at jeg er glad for at vælge det blå, det er fordi, det er ofte dem, der er nogle oplysninger ved. Men det er ikke sikkert, der er. Nu prøver vi. Så klikker jeg. Og nu skal jeg lige se. Så kommer der geologisk tværsnit frem. Det er bare ikke særlig brugbart. I kan se, når I holder en cursor på, så får I opgivet... hvad der ligger i boringen. Men det er jo ikke særlig brugervenligt at vise i en rapport. Men det kan være, det kan hjælpe jer til lige at forstå, hvordan området er bygget op. Når I lukker den, så forsvinder linjen igen. Ellers så det, jeg synes, I skal gøre, det er, I skal jo tage en... I skal jo downloade det her kort, så man kan se, hvad der er boringer i området. Og så skal I gå ind i de boringer, som på en eller anden måde kan give jer noget information om området, og prøve at kigge, hvad ligger der i boringerne. Kan I finde noget glimmerler, der ligger tæt til terræn, eller hvad kan man finde? Nu prøver jeg at gå ind på en anden boring, og I kan se, det er altså ikke ret meget oplysninger, vi får for den. Vi kan se, at mellem 0 og 25,3 meter, der er der ler, og det er jo ikke meget oplysninger at få. Så prøv at se på, hvad I kan finde af oplysninger fra de forskellige boringer i området. Hvis I nævner nogle boringer, så skal I huske at nævne dem ved deres DGU-nummer. DGU-nummer er bygget op af et fornummer, som man kan kunne kalde det, ligesom et fornavn. Og det henviser til et atlasblad, og det atlasblad, vi er på, det er 107 i det her område. Danmark er inddelt de her atlasblade, og de har hver deres nummer. Det nummer, der står efter punktummet, det er et fortløbende nummer for alle boringer i området. Og hvis man skal ud og lave en boring, så søger man boretilladelse, og så når man er i gang med at bore, så kan man få et DGU-nummer at kigge på. Og bruge, når man skal lave rapporter og så videre omkring boringen. Her har vi nogle geotekniske boringer. Vi kan jo lige se, om der er nogle oplysninger inde herinde. Nej, intet. Eller vi kan lige se, her ligger faktisk nede digitale dokumenter en borerapport. Og så prøver vi at se, om vi kan finde noget der. Det kunne jo være en geoteknisk rapport. Det er det sørme også. Her kan vi se, at i den her boring, der har vi øverst noget sandmuld, og så kommer der moræneler, så kommer der sand, og sand og morænesand. Og herude, der har vi aflejringsmiljøet og alderen, og det her koden OV for aflejringsmiljø, det betyder simpelthen bare overjord. Oftest bruger vi betegnelsen O. Recent, det betyder, det er fra nutiden. GL, det er gletsjer. GC, det er glacial, altså istid. SM, det er smeltevand, og GC igen glacial, så det er altså ikke senglacial smeltevandsand det her, men derimod glacial smeltevandsand. Så kan I også se nogle oplysninger herover. Det er oplysninger om vandindhold, den ser man her. Så er det oplysninger om vingestyrken i den intakte vingestyrkemåling. Altså hvor man stikker en vinge ned og drejer den rundt, og i det øjeblik jorden giver efter, så måler man, hvor stor en kraft der skulle til for at gøre det. Når man så har målt den, så drejer man rundt 10 gange, mener jeg det er, og så måler man igen, og så får man den omrørte vingestyrke. I kan også se, her er en filtersætning, der kan man se, hvor filteret sidder. I kan se pejlingen, den er fra 2018, den 11.4. Og det vil sige, at grundvandsstanden den er lige her omkring, og her har vi meter under terræn herude, så den er cirka 1, 2, 3, 4, 5, 6, cirka 2,6 meter under terræn. Herover har I koden. Normalt er begge dele angivet. Det kan skifte, om det står på den ene eller den anden side. Hver firma har sine egne præferencer. Det I også kan se, det er, at man har angivet, om det her det er frostfølsom. Det er angivet på den måde, at sand er ikke frostfølsom, men det er til gengæld moræneler.
Så har man angivet, om det indeholder kalk. Det gør det ikke hernede. Det indeholder lidt kalk herop, og det er egentlig lidt underligt, men det kan være, fordi man har kalket på markerne. Det var sådan lidt om, hvordan I skal forstå de her borejournal. Nu fandt vi endda en geoteknisk borejournal. Og hernede, der kan I faktisk se de her værdier for vingeforsøg, de står her, og vandindhold står her. Så hvis I skal aflæse vandindholdet her, så går I faktisk herned og ser, jamen så er det her omkring, så den har et vandindhold i den prik, vi så på deroppe, på ca. 18%. Så bruger man det. Man kan også se, hvem der har arbejdet med det. Jeg kan faktisk se, det er Nick Ockels, der har beskrevet den her boring. Nick Ockels fra Geo i Aarhus. Mange gange så kender vi hinanden inden for den her branche. Den er ikke så stor. Og man kan se, hvornår den er boret og alt sådan noget. Så I kan jo altid gå ind og kigge, når I står med sådan en boring, hvor der ikke ser ud til at være oplysninger herinde. Så kan I jo altid gå ind og se, om I kan finde nogle flere oplysninger længere nede i borejournalen. Vi kan lige prøve at tage en anden herover. Det er igen en geoteknisk boring. Vi prøver lige at kigge. Igen har vi ingen oplysninger, men så ligger der en borerapport hernede, vi kan bruge. Og jeg kan lige prøve at åbne den. Og så kan I se, her får I en masse spændende oplysninger. Så det er værd at gå ind og kigge på, på de her borerapporter, hvis der er nogen i området. Vi kommer til at arbejde lidt mere med geotekniske rapporter i en særskilt video, så det her var bare lige en intro til det. Og det ligger, mange gange så ligger de geotekniske rapporter altså inde i geostatabasen, fordi de simpelthen er blevet inddateret fra de geotekniske firmaer. Det var det. Husk, når I bruger oplysninger fra boredatabasen, hvis I refererer til nogle boringer, så er det en rigtig god idé at have et kort med, så man kan se, hvor ligger de boringer, I snakker om. Hvis ikke I har det, så kan det være meget, meget svært at relatere til. Det var det. Jeg tror ikke, der er mere at kigge på. I kan jo selv kigge videre hernede og se, om der er nogle ting, der kunne være interessant at kigge på. I kan jo i stedet for at få vist boringer, så kan I jo faktisk forvise cyklogrammerne. Hvis I forviser cyklogrammerne, så kan I sådan danne jer et overblik over de boringer, hvor der for eksempel er morænelæger, det er det brune. Boringer med smeltevandsand og boringer, hvor man er nået ned i det plastiske ler, det er den lysblå farve her. Jeg ved ikke, om der er andre interessante ting. Når man zoomer lidt ind, så kan det give et bedre overblik for et område. Så det kunne også være en mulighed at vise sådan kort og prøve at på den måde anskueliggøre, hvad er det, vi har i boringerne. Det var det for denne video. Der kommer til at blive en video, som sagt, også omkring geotekniske borerapporter. I skal lige være opmærksom på, når I vælger cyklogrammer, så får I jo sådan en meget omfattende legende frem her. Den kan I jo altid kopiere, og så kan I jo gøre den større ude i jeres, omkring jeres figurer. I kan lukke den igen, og I kan også få legenden frem for boringer.